Velkommen til en boblende hovedstad. Jeg elsker København, fordi der både er plads til det storslåede og til det jordnære. Den hektiske puls og pauserne i parkerne og ved havnebadet. Her kan du både have et udfordrende arbejdsliv og tid til at dyrke familien. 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 Københavns Kommune smider i disse dage det støvede image og sætter kræfterne ind på at være en attraktiv arbejdsplads med muligheder. Der er mange muligheder i byens største butik. Dygtige ledere, mindre byråkrati, gode forhold for de ansatte og store mulighed for at udvikle sine kompetencer. I løbet af de næste 5 år skal København på den internationale nethinde som Europas kreative og grønne hovedstad. Vi er åbne, nysgerrige og eksperimenterende. Det er en stor fordel for virksomheder i forhold til udvikling og innovation. Excitingly healthy. Det er nogle røvsyge idioter! Today.